Jeg står så her foran sted 1 i Viborg, hvor jeg skal spille min første huskoncert. Jeg er nervøs, men som en eller anden klog mand har sagt, at det man frygter, skal man gå ind i med åben pande. Vi må se, hvordan det går. Gorm, han veksler faktisk mellem de der inderlige, stille og rolige fingerpickings ting til sådan mere rytmiske passager og klart synge med egnede refrenger. Pragtfuld koncert i aften, ikke? Og jeg vil nok sige, at det der gav mest mening for mig, det var den der sårbarhed, som lå bag de tekster der. Meget præcist rammet ind, hvad det er, han vil med hans musik.